kommer lige her 10 minutter siden fra sådan en helt mørk farvet skyer her. Så kommer man ud, så åbner himlen så bare her bagved. Og så kan det løbe der no time se sådan her ud. Er det ikke bare utroligt? Rigtig åben, flot himmel. Og regnen, den har besluttet sig for at stoppe med at regne ned. Så der er lige en tynd, ganske tynd skyllag heroppe nu. Som man kan se derovre, er begyndt at trække sig. Og når så den er trukket sig, så har du den fineste himmel. Det er bare det, jeg ved. At der står nok en million kubikmeter vand bagved, der gerne lige vil passere ud af ovnen. Og dens borgere, og dens veje, og deres templer, og deres huse, og deres sager. Så det koster lige engang oversvømmelse, og så sådan lidt. Og så står solen bare og griner af det hele deroppe. Det er fantastisk. Man aner intet om, hvad for et minut, hvad for en time på døgnet, der er hvilket vejr. Man aner det simpelthen ikke. Det er umuligt at forudsige, hvordan det kommer til at se ud om en time her i Thailand. Det skifter sindssygt stærkt, og herover kan man se, det er helt åbent i himlen, sådan som man kan se helt op på en helt klar himmel lige ovenover. Mellem skyerne, og der er der en åbning. Og det er den, der kommer til at skal være her. Jeg går ud fra, at den himmel, den kommer til at stå helt åben her hos mig om inden for en halv time. Men jeg ved selvfølgelig ikke helt, det kan ændre sig igen. Det ved man ikke. Det kan ændre sig i løbet af kort tid, man ved ikke. Men der er en stor mulighed for, at det kommer til at blive det derovre, der vinder frem her inden for en time. Fordi det var der ikke, da jeg kørte ind i byen for en time siden. Det herovre, det har lige vist sig nu her at lave et hul i de regnskyer, vi lige har været vidner til at have væltet ned med millioner liter af vand. Og nu ser vi så det her, en åbning. Og rigtig flotte skyer er det faktisk her. Vildt flot er det. Helt vildt. Men vi må se, hvad det ender med. Man kan selvfølgelig kun håbe på, at det er det herovre, der bliver vores aftenudsigt. Den slags skyer her er velkommen i Udon Thani de næste par dage. Og hermed der vil jeg tage hjem. Jeg skal til bryllup. Her er kl. 16, så jeg skal lige hjem og have pudset mine sko. Og så skal jeg lige være klar til at tage ned og lave lidt oversættelse. Det er en englænder, vi har nede i byen åbenbart, der skal giftes. Han har spurgt, om jeg ikke lige kunne komme og hjælpe med at oversætte noget, så han ikke står som helt palle alene i verden og ikke aner, hvad der foregår. Så det gør jeg. Så derfor vil jeg sige tak, fordi I kiggede med her på min live video i Thailand. Og jeg kommer naturligvis tilbage. Når enten solen kommer frem, regnen vælter ned, det hele det er oversvømmet, eller hvad der kommer til at ske. Og indtil da, der skal vi jo passe på hinanden. Og husk nu, vær god ved konen, hun er guld værd. Og så ses vi derude. Ha' det godt. Hej med jer.